23. Fuldt felt med 12 deltagere. Spænd sikkerhedsselerne. Her kommer opkomlingerne. Torshestene. Lad os få et fair og afviklet race. Her kommer eftermiddagens 7. løb. Tuborg Jysk Tors Grand Prix. God start midt i banen fra nummer 4, Cobra Shadow, der går frem mod front. René Kjær kører til front med 4, Cobra Shadow udefra kommer 5, Kiwi Shadow. Det er Shadow på de to første pladser, hvor Kiwi Shadow fra Morten Juhls kvarter køres fremad mod spids. Galop for Sten Juhls program nummer 10, Kanon Laser, så vi dernede. Vi ser også galop for nummer 1, Kingston Flamingo. Tredje pladsen til 2, Karat CN, dernæst sidder nummer 4, 3, Kung Fu Fighting, men det er Kiwi Shadow i front. Har i ryggen 4 Cobra Shadow. Det er Kiwi og Cobra foran. Op mod de første 500 meter. Tag rigtig godt imod, mine damer og herrer. Giv dem gerne en klapsalve her, hvor de skal ud på den sidste omgang. 1.15,8 de første 500 meter. Tak skal I have dernede for en et dejligt udsending på anden omgang. Eller næste runde, hvis man kan sige det sådan. Ude i anden spor gik 2 Karat CN for i ryggen nummer 3 Kung Fu Fighting. Kæse Tors sidder med lige derefter for Knud Mønster i tredje par. Vi har favoritterne fremme snart i de forreste geleder. I fronten sidder nummer 5, Kiwi Shadow. Kiwi Shadow i fronten før indvendige 4, Cobra Shadow. Galop desværre for nummer 8, Kæse Tors. Kæse Tors ude med galop op mod de første 1.000 meter. Afviklet der, og der står 17.8. 17.8 for 1.000 meter på den førende 5, Kiwi Shadow. Udvendig går 2, Karat CN. Indvendig sidder program nummer 4, Cobra Shadow. Udvendig går favoritten 3, Kung Fu Fighting. Så har vi Lønborg med 6, Kombardoskov i 5. position. Dernæst nummer 10, Kanon Laser. De har taget hul på de sidste 500 meter. I fronten fortsat 5, Kiwi Shadow. Bagved ser nummer 4, Cobra Shadow. Udvendig i anden spor går 2, Karat CN. Nu kommer i tredje spors angreb nummer 3, Kung Fu Fighting. Ind på opløbets ligebane. Fortsat i fronten 4, nummer 5, Kiwi Shadow. Kiwi Shadow antastet af 2 Karat CN. Nu kommer nummer 3, Kung Fu Fighting. Stutteri Hole in Ones, Kung Fu Fighting. Den kommer strygende nu for Jan Dalgaard. Indvendig kom 4, Cobra Shadow, også fri. Men Stutteri Hole in One, Jan Dalgaard, Kung Fu Fighting.